stemningen på dette stadion, og det har de måske også hjemme ved fjernsynsskærmen. Det her, det er helt fantastisk. Og så har han mulighed for at afslutte med venstrebenet, og det gør han! En god kombination! Kamper. Kom ind og udfordrer. Derfor har det et godt forsøg. Retov, der kamper fuldstændig fri på højrekanten. Retov stadigvæk. Og det er Retov med afslutning. Og udligning. Det er det. Andreas Jakobsson med frispark. Brøndby stykker godt. Og den sidder. Klokker rent op i målhjørnet. Den Anton, det er godt spillet der. Skovbo, kæmpe chancer der! Scorer ikke så godt, Skovbo! Elettermand, der hele FCK-forsvaret står og tøver. Elmander. Er det godt. Leder af. Så skal Kalenberg komme. Det gør han også. Det er godt. Fodskifte der udenom. Svensson er så over. Kommer Kamper. Og Skovbo. Der står 2. I Morten Skovbos andet mål. Og igen Jonas Kamper en fod med i det. Og igen det her med at vende det. 2-0 til Brøndby. Retov. Og den er... Retov. Det er kæmpe mulighed. Returen med Jørgensen. Lad os bare slutte af med et mål på frispark. Og vores bagerste stolpe. Per Nielsen. Og en mirakelredning i første omgang. Og så kom den fra Morten Skovbo, der støder. Kamper fri. Denne gang ikke optaget Jonas Kamper. Retov kommer med ind på midten. Kamper afslutter formentlig selv. Det gør han. 2 boldberøringer. Og Brøndby på 3-0. Fuld fortjent 3-0 efter en Brøndby-opvisning i offensiv fodbold, der vi er nået på til her. Lang aflevering fra Kalenberg. Og farvel og tak, Kamper. Tager den lige med hovedet. Det gør han ikke med låret. En berøring og slask. Og så tager han en tur til Skansko igen. Fra stået afsted. Ja, ved du Kamper? Der kommer den igen. Og Retov. Og så står det 4-0. Det var Stefanidis. Jeg selvfølgelig håber på en bedre start, så så de andre hold ikke vil få på samme måde blod på tanden, som de formentlig har nu. Nogle af dem i og med, at forspring ikke er så stort nu, som det har været. Det er selvfølgelig vores ønske. Og så er det til en afslutning af kvalitet. Det har han.
gule farver. Nedover jublende, lykkelige Brøndby-spillere. Det her, det er et kæmpe øjeblik i en hvilken som helst. Det her, det er fuldstændig uden for beregning. Jeg hjælper dig med vinen, Svend. Tak, Preben. Og det er vanvittigt, det her. Det har ingen fortalt mig. Det kunne de godt have sagt. Ja, det bliver svært at koncentrere sig om fodbold. Laver du lige den der ned til Felix? Ja, det er godt, Svend.